Torben, du er jo blevet selvstændig. Det er jeg nemlig, ja. Jeg har startet mit eget firma, som hedder Nordic Pro Audio. Og hvad var ideen eller årsagen til det? Jamen årsagen var sådan set, at Visikom vil gerne have, at de fik en distributør, som egentlig for det meste varetog Visikom i Danmark, og har hele tiden gerne vil have, at jeg et eller andet sted startede mit eget firma, og det har jeg egentlig ikke haft lyst til. Jeg har været rigtig, rigtig glad for at være på PSS i rigtig mange år. Men nu synes jeg, var det måske tid til at tage den chance, jeg havde fået. Så nu synes jeg, at nu var det året til det. Det var så 2015 i august. Og hvordan er det så gået? Jamen, det er gået rigtig, rigtig godt. Der har været utrolig travlt. Det er super spændende. Lidt meget om ørerne nogle gange, fordi at man lige pludselig går fra at være en organisation, hvor der er folk til nogle forskellige ting, så er man lige pludselig alene om alting. Så selvfølgelig, det har været voldsomt. Men jeg har ansat en mand fra 1. maj, som jeg ikke har præsenteret endnu, men det bliver lidt nemmere, så kan jeg komme lidt i marken igen. Det har jeg savnet lidt. Jeg har været meget på kontoret. Så du har været vant til at have sekretær? Nej, det kan man ikke sige, men jeg havde ligesom et bagkontor, og det vil sige, at jeg kunne komme i marken, hvor jeg fungerer bedst. Jeg er ikke god til at være på kontoret, det har jeg aldrig været. Men du har jo haft hos PSS rigtig mange agenturer og produkter at tage dig af. Ja, og det er faktisk en af de ting, jeg godt kan lide ved det nye her. Det er, at jeg har måske lidt mere fokus på de ting, jeg har. Jeg har stadigvæk en vifte af ting, men hovedsageligt er det jo Visikom og DPA. Jeg har CTP, og jeg har noget det her Audio Route, som er sådan min main focus ting. Og det kan jeg meget godt lide, at det er blevet lidt nedskaleret, så jeg ikke skal have så mange kasketter på. Og nu spørger jeg lidt dumt, uvidende, sådan som jeg nu er. Altså et trådløst system som Visikom, det er vel bare det, det er? Det er også det, det er, men det er, der sker helt sådan nye ting. Det kan sindssygt meget. Vi har jo ikke kun et trådløst system, vi har jo hele RF-distributionen af forskellige matrixer og lignende, og vi har intercom-systemer, der bliver udviklet konstant på det her. Nu har vi en ny manager, der er klar, som vi har ventet rigtig, rigtig længe på. Jeg er jo med i udviklingen også. Det er også det, der har givet mig noget tid til ligesom at være en del af fabrikken samtidig og være med til at udvikle nye produkter. Og in-ear er jo noget, der er kommet meget stærkt på markedet. Ja, det må man sige. Ja. Altså in-ear bruger alle nye bands, vil jeg sige. Det er, jeg er jo fra den gamle slags, da jeg spillede. Der var det jo monitor på scenen, som fungerer. Jeg tror, jeg vil have svært ved at spille med et in-ear-system, men alle de nye, de spiller jo med in-ear-system. Det er alle de store, spiller med in-ear-system. Og det har vi har lige udviklet et helt nyt. Senderen er stadigvæk den samme. Vi har lavet en ny modtager. Hvorfor dog det? Duede det gamle overhovedet ikke? Den kørte fantastisk, den gamle. Vi var ikke helt tilfredse med performance, på, når vi brugte det til stereo-sæt. Rigtig god til mono-ting. Men vi har fundet ud af, at vi kunne gøre det bedre. Så nu Og hvad krævede det? Det krævede helt nyt board i vores modtager. Senderen kan det hele. Den kan vi programmere, som vi har lyst til. Men modtageren, den skulle have nogle nye boards, og det har vi fået. Og det er noget med processorkraft, eller hvad? Nej, fordi den er analog. Selv modtageren er ganske analog. Så det er nye kompanter, nyt audioboard, nye hovedtelefonsforstærker. Der er alt er nyt på den. Og kompanter, ja for mig, der er det noget med, at nøglerasslen kommer ikke igennem. Jo, det kommer igennem. Det er problemet som regel med kompanter, at det lyder forfærdeligt, når det kommer igennem. Men der findes måder at gøre. Det bliver aldrig perfekt med en kompanter, men vi kan komme meget, meget tæt på. Og det er vi kommet. Og det vil sige, at man foretrækker kompanterproblemerne frem for digital delay, eller hvad der nu er problemet i den digitale verden. Ja, problemerne i den digitale verden er jo som regel, at du ikke har samme dynamikområde, som du har på et analogt, samtidig med, at vi har bedre rækkevidde på et analogt ting. Så vi har lavet det vi synes er den bedste kombination, det er en digital lydprocessering, og så et FM-moduleret signal til transmissionen. Og nu har jeg hørt, at I har nogle fantastiske batterier fra Kodak til 50 kroner. Ja, det batteriet har været oprindeligt en Kodak standard, så vidt jeg ved, men det er faktisk et af de mest powerful batterier i den størrelse, som passer ned i vores in-ear receiver, så man får rigtig, rigtig lang batterilevetid på den. Og så har vi så lavet den her meget fine lader til den. En rack-lader, hvor du kan sætte 10 batterier i og lade på forholdsvis kort tid. Og så er det nogle batterier, der kan holde til at blive ladet på stort set hver dag i 2 år, så kan man smide dem ud bagefter, for de koster kun 50 kroner stykket, så det er til at overleve. Men altså på tv-stationerne og teatrene osv., der gider man jo ikke at holde styr på batterioplandet.
Jeg tror faktisk, de er ved at falde lidt for det efterhånden, fordi de skal jo bare huske at sætte dem til opladning, når de er færdige den ene dag. Så er de super klar næste dag. Hvis de glemmer nogen, jamen så tager det 4 timer at lade dem op fra bunden. Ellers så kan man smide AA-batterier i, den kan det hele. Og der er meget økonomi i det, i forhold til at bruge og skifte batterier hele tiden. Så det er noget med at være grøn, men er der andre fordele? Jamen, du får naturligvis længere levetid på det, i forhold til et almindeligt AA-batteri. Du får mere output-volumen på vores Beltpack-modtager med et lithium-batteri, fordi der er mere kapacitet i det. Så det synes jeg, det er rigeligt. Det er rigeligt grunden. Og hvordan ser du så fremtiden for din egen virksomhed og for Visicom? Jamen, Visicom kommer jo til at eje hele verden. Det er slet ikke slut om mig. Det skal nok... Vi prøver at opdyrke nogle nye markeder sammen. Både nye områder i vores eget land, men også andre lande. Og prøver at dække mere og mere. Og det er super spændende at være med til. Og nye markeder, hvad vil det sige? Jamen, så lige nu der er vi jo hovedsageligt et broadcast-system. Det er i film- og tv-branchen, vi ser Visicom. Vi vil tage ind på live-markedet, vi vil tage ind på, lidt mere ind på teatermarkedet. Vi er i teateret i mange andre lande. Der er ikke så meget i det i Danmark endnu i teaterne. Det Kongelige har nogen på Skuespilhuset. Men ellers så er det forholdsvis begrænset, men det er et af de nye steder. Så har vi hele USA, som ligger og venter på, at vi får indtaget det. Og der ligger rigtig mange andre steder, vi kan opdyrke. Når du nu taler om live-markedet, så kunne jeg godt forestille mig, at der var en prisparameter. Ja, det er et dyrt system. Visicom er et meget, meget dyrt system. Men der er også nogle fordele, især i de her tider, hvor at der ser tilgænderne, de prøver at spise vores frekvensområde. Der er det jo vigtigt, at vi netop kan få lagt vores systemer meget tæt, så vi bruger mindre space. Og samtidig så bliver vi også nødt til at være klar, når der bliver taget nogle nye tiltag, at systemet så ikke er blevet for gammelt eller umoderne, eller ikke kan dække det område, vi skal bruge så. Og det har vi jo Visicom, det kan jo faktisk dække enormt store områder. Så vi har jo faktisk fra 470 til 650 MHz i en, eller 566 til 798, hvor vi så ikke må bruge de sidste 8 MHz. Men det har vi i en Beltpack. Modtagerne kan jo fra 470 til 840 MHz, så vi kun behøver det her system. Så selvom de om 8 år måske siger, at nu skal vi have 700 MHz, så det er ikke noget problem. Vi kan stadigvæk klare det på det samme system.